Inden den her video starter, vil jeg lige sige, at vi laver selvfølgelig stadig Det er lidt længere siden jeg har lavet det, men i hvert fald stadig Det her med, at vi skal prøve at se, hvor mange der kan subscribe Som stadig ser, min, eller som ser mine videoer Som, ja, det er meget forvirrende I hvert fald, hvis du, hvis du ikke er subscribet Men ser min videoer Hvad laver du så? Subscribe da Hvis I kan se en graf, der er på skærmen lige nu Så kan I simpelthen se, at uh, det er rimelig mange, der ikke er subscribet Vi vil gerne have den op på 50% øhm, og, øhm, og I kan se en graf, der kommer lige nu Så kan I se at det faktisk er gået lidt bedre siden sidst, jeg spurgte jer. Så det går altid opad. Det går opad hele tiden. For hver gang, at jeg siger det, så stiger grafen. Men vi vil gerne have den op på 50%, som er subscribet. Så hvis du ikke er subscribet, skynd dig ned og subscribe. Det kunne være virkelig fedt, øh, om vi, øh, hvis vi kunne få den op på 50%, der var subscribet, som vi ser i videoer. Så ja, i hvert fald så er det, jeg gerne vil sige, en øh, ny video. Hej sammen, og velkommen til endnu en video på en kanal. Og i dag, der er det simpelthen et map, hvor at vi er inde i sådan en dungeon, og jeg ved faktisk ikke om hvad det hedder Det kan jeg overhovedet ikke huske uh, Men der er selvfølgelig link i beskrivelsen til mappet Og, uh, og så det er faktisk virkelig godt lavet map det her Og uh, jeg har taget en shader pack på For det tænker det vil gøre det endnu bedre Så, så er ligesom sådan nogle, uh, Ja så bevæger buskene sig Og ja det hele der er der rigtige skyer Eller det er, det er så sejret i hvert fald uh, Så det, det der er da bare her fedt Og det, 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 har vi på her Og så er simpelthen bare en dungeon Og hvad står der der Reshape the world Og hvad er det her Shop Okay, der, der er, der en shop og reshape the world Og så prøv at se, når vi trykker her, ikke, så står der, at Arrow, ikke alle krystaller er fundet Så vi skal finde, jeg tror det er fire krystaller Og så, øhm, Og så kan vi komme ud herfra Og så er der en shop, som øh, vi får nogle coins hernede, tror jeg Som vi kan købe noget for Og så er der reshape world, det ved jeg så ikke lige hvad jeg gør øh, reshape, okay H Hvordan reshaper jeg? Please stand by, okay, så, så jeg venter her Og så, øh, auto jump, yes Sådan der, skal den så, så reshaper den Okay, prøv at se Så laver den en verden, det, det er den her dungeon Det er de her, øhm, Dungeons, jeg skal igennem for at finde krystallerne Det er altså virkelig godt lavet det her Og så øhm, og så kan jeg måske, så kan jeg få nogle coins Og så kan vi gå ind i shoppen og købe bedre svær og bedre armor Og så er der sådan en empty map her Kan lige, oh, what? Prøv lige at se det Så kan vi lige se alt det her Okay, hvad så? Kan jeg kom, kan jeg bare hoppe ned fra? Sådan, okay Åh, oh, der er en kiste Åh, oh, allerede Golden Warblade Og oh, Last Hope of Seal. Og oh, ja yeah. Hvad, hvad, er det der? Okay, reshape the world Og oh, se nu kan vi gå ind i alle de der verdener Sådan Okay nu kan vi herind Hvad står der? Level 1 står der, okay de er alle sammen level 1 Level 1 monstre De skal simpelthen ned, okay ved du hvad, vi, skal, vi kan godt lige skrue lidt højere op for lyden Tænker jeg Sådan, ved du hvad Så er der også, er der også lidt mere autentisk, at lyden er så høj, okay Pile Pointy little arrows, ja Og så er der simpelthen mad, det skal vi nok også bruge Er der mad herinde? Nope Okay Ej, nej, den er level 3, den er level 3 Ved du hvad? Hvorfor er den level 3? Det er ikke rart, hvorfor er du level 3? Du går, du er lidt hurtigere Lad være med at være level 3 <laughs> Okay Øhm, no, der er barrier blocks Kan jeg ligesom mærke her Kan jeg fornemme på det hele Så der skal vi så ikke op Okay, hvor? Der var nogle level 1 monstre, men jeg ved ikke Der der, jeg tror det er 4 bosser der er Og øh, alle 4 bosser drø, Dropper, <laughs> de drøber en krystal De dropper en krystal Er det noget her? Jeg tror ikke det her der er noget, men der er i hvert fald en kiste deroppe Huya. Og oh, golden apples dem her, hvor vi tager sgu bare det hele. Sådan at vi ikke skal bruge det hele. Den skal have 5. Den skal have 5,5. Okay, så den skal vi bruge. Øhm, og der er level 3, den her monster. Hvor der, jeg tror, vi smutter. What? Okay, det er så rimelig sejt ud, men det er fordi, det er vand. What? Okay, det er mærkeligt, det her med shaders på. Og vi mister ikke noget. Vi mister, vi har water breathing. Okay, så er der et eller andet herinde. Halløj. Kan vi snart komme til en boss, egentlig? Jeg vil virkelig gerne være. Jeg vil, oh. Et eller andet herover. Øhm, um, er der ikke en boss et eller andet sted? Der er en isverden her. Der kan vi så ikke komme forbi. Dammit. Dammit. Er der noget herom? Der er ikke noget. Jeg vil rigtig gerne kæmpe mod en boss. Og så... Hvorfor gjorde jeg det? Så vil jeg, så vil jeg gerne have en krystal og måske nogle, øhm, nogle coins. Kan vi se, hvor mange coins vi har? Det ved jeg ikke helt, om vi kan. Uh, men det er godt, vi har det her kort, for så kan vi sådan se, okay, hvor er vi overhovedet? Vi er i den her. Og midten, det er jo den her her. Så vi skal simpelthen bare jeg ved faktisk ikke, hvor vi skal hen. Jeg vil rigtig gerne over til, kan I se den der helt over til venstre? Sådan, øh, her, den her. Den vil jeg rigtig gerne over til, bare lige for at se, hvad det er for noget. Okay, her tror jeg faktisk, vi har været. Vi har lootet det her, ikke? Jep, det har vi. Okay, hvis vi skal ikke gå i ring, det vil være her dumt. Så hvis vi nu går her herned til den her, så kan vi lige se. Hvad er der hernede? Der er, åh, oh, der er lava her. Hvad er det her for noget? Åh, oh, det er sådan helt, what? Åh, oh, kiste. Åh, oh, der er en hjelm. Ja, tak. I lost love, hvad der vi tager den bare. Jeg ved ikke, jeg tror ikke, vi skal bruge den til noget, men det er altid godt bare at have forskellige ting. Okay, så forbi her. Og, øh, og så herover. Åh, oh, oh okay, level 2, witch. Level 2. Hvorfor er level 2? er level 2? Kan du kan bare være level 1. Det er fint nok. Sådan der. Det er død Level 2, skelet. Skelet. Sådan. Yes. Uh, okay, der er ikke nogen derinde. Zombie, du kan level 1. Du kan godt dø hurtigt. Åh, oh, okay. Så man skal sådan op her, og så kan man hoppe ned. Kan vi komme op på nogen måde herfra? Der er i hvert fald noget oppe der. Men vi kan ikke redde. Det ser ud som om, vi faktisk ikke kan komme derop. Eller vent. Eller hvad vi herfra? Kan vi komme derop herfra? Nej, det kan vi faktisk ikke. Vi kan ikke komme derop. Vi skal, det skal være en anden vej, vi kommer fra. Okay, så hvis vi prøver at gå den her vej. Åh, oh, vi kommer op der. Vi kommer op her. Nej, nej. Hvad er du, level 3? Nej, lad være med level 3. Lad være. Sådan. Det var det, jeg mente. Lad være med level 3. Okay, well, vi prøver bare lige at gå derop. Og, øh, og så skal vi simpelthen bare lige se, om jeg er dejligt. Åh, oh, jeg har fået... Hvad har jeg fået? Jeg har fået slowness i 17 sekunder. What? Jeg har fået øh, nøgler. Kan åbne iron door. Åh, det er godt jo. Vi kan åbne iron døren Hvor er der iron døren? Jeg tror ikke der er nogen lige nu Men øh, men det der vi, oh, prøv lige at se det her shade og sådan noget Ej, prøv lige med det okay, det er virkelig sejt Det er virkelig sejt, åh oh, hvad er der herinde? Kiste Gold Nugget Vent, jeg mistede den Vent, er det coins? Det er måske coins Coins of fortune, ja yeah. Og oh, hvad er det, en dead bush Okay, hvad der, vi tager den bare Øh, uh, en leather tunic, okay vi tager den der, Der er der thorns og oh, mending også Det er godt Okay, hvor er vi nu? Okay, her har vi ikke været før, tror jeg. Der kan vi godt loot. Yep. Fisk og alt muligt andet. Er der noget heroppe? Okay, jeg gider, ikke, jeg gider ikke rigtig kæmpe mod nogen, hvis det er, at vi ikke får coins for dem. Har jeg lige fundet ud af. Det er jo dumt, så. Okay, hvad er? vi smutter herover. Og så ser vi lige... Det er lidt der til at være i vand, faktisk. Det er en af de ting, der er lidt irriterende med den her shaders. Åh, oh, jeg har fundet en cave. En cave. Jeg kan ikke se noget som helst. Okay, der er en væg her. Øh, uh, lever. Nej. Kiste. Okay, vi kan, tage, og, og vi kan, også åbne en anden dør nu. Og oh, der er vand dernede. Det tror jeg ikke rigtig, at vi kan bruge til noget. Okay, der, er, det ser ikke ud som om, der er så meget... Jo, vent, nej, det er, der er ikke så meget der. Okay, lige nu så på kortet her, der er vi faktisk... Vi, vi er ude fra mappet lige i øjeblikket. Øh, uh, det, det, er ikke så godt. Okay, jeg, det er jeg rigtig gerne vil. Jeg vil gerne gerne herind. Og herop faktisk. Jeg vil gerne gerne herop. De her tre vil jeg gerne hen til. Men uh, der skal vi forbi det her vand noget. Og så skal vi sådan den her vej. Okay, jeg har fundet andet. nej, nej, level 1 skelet, gå hjem med dig, gå hjem med dig Okay, jeg har fundet, prøv lige her, hvor vi er, vi er faktisk virkelig langt væk, vi er helt, helt heroppe Okay, så det vi gør, er det parkour nu, eller hvad er det her? Øh, uh, yes, okay, så er det ligesom nu, at det gælder lidt Jeg gider ikke blive dræbt, åh, oh, hvad er det her her, men har vi været her? Nej, okay, der er monster, men nu nakker de hinanden, ja, yeah, yep Jep, det er bare ikke rart, det var ikke rart, man... nej, det var hinanden, jeg sagde, det var, jeg, yes, yes, sådan, level 2, du døde ikke helt, det skal jeg nok lige sådan der, okay, øhm, er det en egen dør egentlig, oh, det er det, og hvad, mad, jo tak, coins, mere mad, øh, uh, her, sharpness 1, den tager vi da gerne, mere, uh, ikke mere, okay, åh, oh, det er godt Oh, og det, oh, det, man kan se der er en sådan oh, jeg vil gerne derhen Og så ved man ikke, hvordan man kommer derhen hvis man ikke har et nøglen Okay, vi skal i hvert fald være her Og så Jeg tror faktisk, det her er det stedet Hvor vi kan komme forskellige steder hen Fordi hvis vi kan parkour Parkourere Op her What? Okay, der er også en kiste herop og oh, en bu Yes En bu Okay, den skal her nu um, Okay, herfra der kan vi faktisk se en hel del Og vi kan også være deroppe Det er virkelig godt at være oppe faktisk Har jeg fundet ud af Så hvis vi gør Dammit det var ikke op. Det var overhovedet på ingen måde op. Men vi kan godt komme derop igen. Nej, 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 nej. Nej, vi døde. Okay, hvad så? Okay, det var faktisk, det var faktisk ikke så godt. Men det er okay, fordi nu kan vi simpelthen shop. Nu kan vi shoppe. Okay, en arrow koster to coins. Fem arrows, hvor mange coins har jeg? Kan jeg ikke lige se mine coins? Jeg havde sådan 32 eller, eller andet, tror jeg. Okay, hvad er det? Potion of healing level 1. Potion of Healing level 2, Potion of Healing level 3. Scroll of Return. Oh, nå, no, så kan jeg komme tilbage igen. Ja, ah, så vil jeg jo heller dø, kan man sige. Eller hvad? Det ved jeg faktisk ikke. Men ja, okay, der er ikke så meget, der er sådan særlig godt. Jeg troede, jeg havde håbet lidt på bedre ting. Men, uh, men ja, sådan er det da. Okay, vi skal i hvert fald det op igen. Der tror jeg, der, det tror jeg er et rigtig godt sted at være. Okay, så vi her igen. Og nu skal... Nej, det var dumt. Det var rigtig dumt. Jeg er virkelig dårlig til det her. Okay, vi lige, lige gå den apple. Og venter lige på, at jeg... Okay Er der et eller andet? What, what the fish? What the fish? Okay, vi, vi skal lige vente på Men er det grønt? Når det var bare grønt i den her øh, resource eller den her øh, shader ting Okay, vi skal derop Så hvis vi lige gør sådan her Her, der har vi været Okay, vi skal kan, Er der barrier blocks her eller hvad? Jeg synes lidt Ja, der er barrier blocks Så er det derfor jo Så jeg tænkte nok, der var et eller andet Hvorfor jeg ikke kunne? Jeg tænkte nok, at det ikke kun var mig, der var gal på den det også okay, så det er jo klart, man kan nok ikke komme derop. Men, hvor kan vi komme hen? Øh, kan vi komme derover? Der er det latter. Det tør jeg ikke. <laughs> jeg tør ikke. Um, okay, vi kommer derover. Jeg vil virkelig gerne der, de to steder hen. Så hvis vi kan fange det der latter, det tør jeg virkelig ikke. Hvis jeg skal være helt ærlig, tør jeg ikke at fange det der latter der. Det er virkelig, det er ikke rart. Uh, hvad kan vi gøre, hvad kan vi gøre? Øhm, vi bliver sgu nødt til det på en eller anden måde. Altså, det er den eneste måde, vi kan komme derop på. Og jeg vil rigtig gerne op og se, hvad der er, der er. Huh! Nej! Okay, jeg vil du. Vi er Kan vi spise den her? Det kan vi gøre. Det kunne vi alligevel ikke. Nej, nope. Okay, det er nej. Yes. Åh, oh, hvad? Jeg fangede den. Okay, så det vil sige nu. Nu skal vi herop. Ja. Herop. Skal vi lige se den her? Øh, uh, okay. Useless sticky. Ja, den kan vi godt tage. Og oh, vent, vi skal faktisk bruge mere, mere chestplate her. Okay, hvad så? Nu skal vi, vi skal derned Og herover Kan vi bruge en nøgle til at åbne den her Men vi mister nøglerne, nej, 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 nej Jeg kom til at bruge dem Og så, og så du åbnede åbnet ikke noget og så mistede nøglerne Nå, no, nej, no, nå, no, nej, no, no, det var ikke godt Okay, kom herind Dammit, der er rigtig mørkt Du lille Mille Mammut Eller, eller hvad man siger Jeg har været, jeg tror jeg har fundet et eller andet bussted. Jeg er ikke sikker Men prøv lige at se herind Altså Hvis det ikke er et boss sted Okay, yes Det var en boss, boss står boss Han hedder boss Når han hedder boss Så er man en boss det, det siger loven Jeg ved ikke hvad jeg lige har sagt Øh, uh, pil Pil Ja yeah. Ned Ned Take aim Præcis Han skal bare ned Jeg er lige glad hvad jeg, jeg siger Han har thorns Han har thorns Han har thorns Jeg har ikke flere pil Jeg har ikke flere pil Jeg har ikke flere pil Han skal ned Han, skal, han er ved at dø Nej Hvad Nature Crystal Place in Crystal Chamber Ej oh, hvor godt Okay jeg kommer kommet helt herned Og jeg ved faktisk ikke om der er andre steder Altså jeg har ikke været i sådan en her Og sådan en tror jeg heller ikke Jeg ved ikke om jeg har været i sådan en der Øhm um, Ja hvor kunne der ellers være boss steder Det er vandstedet Det er nedre sted Det har vi været Vi har været det der lava sted som jeg troede var en boss sted Men det er det nu bare ikke um, Og det der det er den der bounce ting um, det, ser ikke, ja, det er ikke så meget og så, okay, det eneste sted, der kunne være en boss, det er måske der, og der, tænker jeg. Og måske i stedet. Vent, jeg tror faktisk, jeg har fundet et andet sted. Hvorfor kan man ikke se mig lige nu? Men hvor er jeg? Nå, jeg er der selvfølgelig, okay. Men prøv at se, jeg har fundet det her. Det ser rimelig sejt ud. Og prøv at se, hvad jeg har fundet. Ho! Vent, jeg har ikke engang kasten. kaste den. Den åbnede, før jeg kastede. Nu har jeg mistet den. og uh, okay, vi tager en hel masse coins. Der. Uh, den kan vi så ikke åbne. Uh, og den her, okay. Og oh, sko, det mangler faktisk. Og chestplate skal vi også lige have på igen. Sådan der. Kiste. Uh, sharpness. Sådan der. Hmm. Okay. Så nu kommer vi lidt videre. Kan vi godt gå op her? Eller er der barrier? Det er der faktisk ikke. Der er ikke barrier. Åh. Oh. Og oh, nu kommer vi til det slime sted. Hej, skelet level 2. Nej. Nej. Okay, hvor skal vi nu hen? Øhm. Uh, faktisk vil jeg egentlig gerne lige tilbage. Jeg vil gerne lige. Det tror jeg var det mest fæsende, jeg nogensinde har gjort. Åh. Oh, vi kan også gå herhen. Vent, luk, luk, luk Nej, I skal ikke med, Det er mit sted Det er mit sted, det her Der må I ikke være Ja, vi skal lige have alt det her med Nej, nej, nej Det er kun mig, der Jeg fandt det her Jeg har brugt min egen nøgle Så I må ikke I kan finde jeres egen nøgle Og komme herind, hvis jeg har lyst øh, og, og sådan der Der men, vi har mega meget med. Okay Så nu skal vi bare tilbage igen Det er det eneste, vi skal Og, øh, og så kan vi lige Jeg tror, vi, vi gør det der, der hedder reshape og så kan vi prøve øh, håbe på, at i stedet kommer sådan herover eller et eller andet det kunne være virkelig fedt. For, øh, her har vi været, ja, det har vi, vi har været her hvor vi fik den der, ja, jeg ved virkelig ikke, ja, det er lidt svært. Okay, hvis vi trykker på den her nu. Not all crystals, ja, men jeg, jeg har ikke fundet alle. Place in crystal chamber. Hvor er der et crystal chamber? Okay, ved du hvad, vi re, hvad hedder det der, ikke shop, men vi re, øh, reshaper lige verden. Okay. Reshape verden. Vi vil have i stedet hen til os. Vent, lad os lige se i stedet. Der. Vi vil have det her herhen Vi skal bare lige vente lidt Kom nu Øhm Ja Be careful, yes Og oh, vent, der er mange Vent, det er alle de her boss Men oh, der, der er også sådan en no, vent, der er andre slags Ah, okay, så er det måske derfor, vi har ikke engang set alle slags endnu Men okay, der er mange bosser Og nu er spørgsmålet bare Er det den samme, får vi den samme nature crystal ting her fordi hvis vi får den samme, så kan vi eller hvis vi ikke får den samme, så kan vi bare gå ind i alle sammen, og så er vi så er vi færdige, kan man sige. Uh, okay, det er faktisk rimelig spændende. Men i stedet, lad os se, i stedet. Og nu er der, nu er der tre, øh, tre i steder. Aha. Og der er også kommet den der, den skal, også, den skal vi også tjekke ud. Og den der tror jeg heller ikke, vi har set. Eller det ved jeg ikke. Jo, det, det er cave. Jo, det har vi set. Okay, ved du hvad? Det er sgu rimelig spændende. Det er rimelig spændende. Kan vi få den her? Den, den, jo, den kan jeg godt. Okay, den har jeg taget. Ja, jamen men øh, ved du hvad? Jeg tror sgu bare, at vi, øhm, vi lige udforsker. Åh, oh, det er allerede her. Kommer der en boss? Åh, oh, det er en ny boss. Ja. Det, det er, jo, det er lige før, vi, vi kan få alle fire crystal ting nu. Der. Der. Nej. Nej. Nej, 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 nej. Øh, uh, væk her. Spis den her. Øh, uh, vi, har vi, har vi har ikke nogen pil. Hvad kan vi gøre? Feather falling. Åh, oh, nej. Hvad skader? Okay, den skal 5. 5. Sharpness 2, hvor der tager vi den her. Øh, uh, hej. Okay, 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 okay. Og så nu, nu har, den, nu har han skadet. Så det vil sige, eller nu, så, yes. Bam, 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 bam. Nej, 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 den godt nu. Ja, yeah. ja, ja. Åh, oh, se, det er en god strategi jo. Oh, oh, Ja, oh. yeah, tak. Kom nu, hvor meget liv har du lige? Vent, den slog mig lige. Kan Blaze slå? Ja, ja, nej, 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 du skal ikke. Ikke prøve på noget som helst. Sådan. Okay, fire crystal. Det giver mening. <laughs> fire crystal, det giver mening. Så er der en boss mere. Vent, vent, skal vi lige have fuld liv? Vi skal lige have fuld liv. Well done, two to go, ja, præcis. Åh, oh, der er en her. Det er ny. Det kan godt være, det var den samme, det ved jeg ikke. Åh, oh, den er hurtig. Han er hurtig. Ja, ned. Det synes jeg ikke er rart. Jeg synes ikke, det her er rart. Jeg synes bare, du skal smutte. Jeg synes bare, jeg kan ikke lide dig. Jeg kan på ingen måde lide dig. Jeg kan ikke på ingen måde lide dig på nogen måde. Og det, det er ikke særlig mange måder. Jeg har mistet mit svær. Jeg har mistet mit svær. Jeg spiser lige den her. Spiser den her. Tager mit sværd frem. Hur, huh, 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 jeg mister mit svær igen. Jeg tager det her. Det skader meget. Det skader 6. Vent. Hvad? Vi skulle bruge det her fra starten af. Det skader mega meget. Kom så. Ned med dig. Hvor meget liv har du lige? Jeg har ikke mere. Okay, vi skal lige spise. Vi skal lige spise. Vi skal lige spise. Jeg ved godt, at mit svær ligger i et forkert. Jeg har ikke tid til noget som helst. Jeg har ikke tid til at se. Hvad er mit navn? Jeg ved ikke engang, hvad mit eget navn er. Lige i øjeblikket. Og det er ikke særlig godt, når man ikke kender sig. Åh, oh, yes. Oh. Huh. Okay. Waterboss. Det skulle da ikke så meget vandagtigt. Okay. Den der skal vi have der. Uh, går det godt med alt det her? Sharpness 1 Ja, feather falling, det er vi ret ligeglade med Okay, ved du hvad, så skal vi lige have um, Vi skal lige have maden ned, så vi er klar til at spise mad Sådan der, og så også lige den der Håh, okay, det var rimelig stressende Vi er der Vi har nakket de to, så det vil sige der er en derovre Og så, okay, vi, vi skal bare derover, Fordi så kan vi nemlig se de her to steder Okay, okay, nede med dig Hvorfor er du her Og hvorfor er du level 3 Det er ikke rart at være level 3, okay, jeg har faktisk fundet Jeg har fundet alle, alt det vi skal bruge for det var mega let Kan du lige være sød Kan du lige være sød Egentlig faktisk Tak Okay prøv at se Vi var lige der Vi har været lige derinde Og nakke, boss. nakke en boss derinde ikke? Så nu er vi gået Jeg er gået lige ud herud Så er der den der... Så er der den sidste boss ting Som vi skal nakke derinde Jeg, Jeg tror det er den sidste Så er der det der øhm, Orange noget Lige derover. Men prøv lige at se her Hvis vi går herover Så kommer vi forbi her Og så er der i stedet Det kan vi også gå ind til Og hvad ligger bag i stedet Der ligger den der Som vi heller ikke har set før og der ligger også endnu en af sådan der. Det, det, er jo, det er jo, det er jo lusab. What? Okay. Øhm, um, vent. Kan vi egentlig? Vi kan jo faktisk, nej, vi skal jo ikke, vi skal ikke bruge det der til noget. Øh, uh, okay, hvad, er der et eller andet spændende her i stedet? Jeg troede, det var lidt et boss sted til at starte, men det er det jo ikke. Okay. Og der kan vi så ikke komme op, uh, men du kommer så ned til os. Det er ret pænt af dig. Det vil jeg sige. Okay, vi kan ikke rigtig komme derop. Kan vi få den der kiste, selvom vi ikke kommer derop? Øhm, um, nej, det ser faktisk ikke sådan ud. Kan vi... Åh, uh, oh, jo, det kunne vi! Ja, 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 Okay, vi vil hellere den her på. Den er på teksten og unbreaking. Sådan der. Um, okay, så det vi skal nu, det vi prøver at lægge herind. Bare lige for at se. Når vi ikke med mad. Vi skal faktisk bruge meget mere mad. Åh, oh, hvad det? Okay, det var i hvert fald en af dem der, som bossen var på. så... oh, hej. Velkommen. I mit crib. Eller det er så dit crib, men nu er det mit. <laughs> okay, åh, uh, øh, oh, er den kist. Kist. Åh, oh, coins. Jo, tak da. Knockback. Og oh, looting. Bane of Afropods. Hvad var det nu, det var godt mod? Øh, uh, er det skeletter eller zombier? Det kan jeg faktisk overhovedet ikke huske. Det finder vi ud af. Det finder vi ud af. Men det er i hvert fald... Det er, uh, okay, vi kan faktisk teste. Er der nogen? Er der nogen? Det er også en levitate-blok. Den leviterer så. Vent. Åh, jeg ej, hvor sejt. Åh, hvad er det her? Chestplate of fire. Jo, tak. Sker der noget, når vi tager den på? Nå, den er bare rød. Det er da også en hyggelig farve, eller noget. Øh, uh, okay. Hernede, og så. Øhm. Um. Ja yeah. You are rewarded for uh, For your prayers Kali have given you strength of golem Og vi har strength i uh, 19 sekunder Øhm uh, ja yeah. Det er jo Det er jo meget rart kan man sige Men uh, Hvad kan man sige ja um, uh, yeah, det, uh, det er lidt for lidt Lige i øjeblikket Jeg skal faktisk Jeg skal faktisk hen til uh, Boss nu og, uh, og 19 sekunder Det er faktisk allerede løbet ud nu Så det Ja yeah, der skulle du have været lidt hurtigere Kan man sige Der skulle du lige have Ligesom lige have advarmet Eller eller andet Og kan man Boss stedet herinde ikke og hvis vi får et eller andet godt ved at gå ind i det her, prøv så går vi lige forbi bossstedet. Farvel bossstedet. Og så går vi ind til det her. Vent, kan vi også lige få levitate? Er der noget levitate? Åh, oh, vent, vi kan lurt at tjekke den her. Uh, Bane of Arthropods, er det, er det, dig? Det tror jeg ikke, ellers vil du nok blive one shottet af den. Um, og den skader nemlig, den skader kun fire. Og så, og så hvis, jeg, hvis jeg critter sådan her. Hvis det var Bane of Arthropods 5. Okay, så er det mod zombier. Så lad os håbe, at bossen her er en zombie. Okay, det ser ikke ud som om, der er noget... Øhm, vi kan ikke rigtig komme derop på nogen måde. Eller hvad, måske kan vi? Hey, det kunne vi! Det kunne vi! Sådan der! Og oh, power turbo Vi har så ikke nogen pil, så, så det er faktisk ret ligegyldigt. Men, det er tanken... Okay, det vi gør nu, det er, at vi... Uh, vi skal derhen. Okay, så vi tager den her. What? Look up! Nej, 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 nej! Nej, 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 nej! Jeg troede kun, hvor gode ting, jeg kunne få. Nej! Nej! Okay, lige inden vi skal ind til bossen, så har vi mega, mega lidt liv og sådan noget. Ja. Um, yeah. Det er selvfølgelig uheldigt, kan man sige. Det eneste, vi kan håbe på nu, det er bare, at bossen er en zombie. For hvis bossen er en zombie, så, så dør han. Så er han død. Så er han faktisk død. Og uh, altså, han er død. Og hvis han skyder med, hvis han skyder med pil, så tager vi den her på. For det er protector protection. Hvis han kaster en op i luften, <laughs> der er mange ting. Okay. Lad os bare... Ja. Yeah. Han er, en, han er en evoker Okay evoker Jeg tror ikke du er en der er Men vi kan da godt prøve Mod den der Jeg ved ikke om, om det er bedre Det ved det jeg faktisk overhovedet ikke Jeg tror bare jeg er skadet med den her Okay det er faktisk ikke rart Kan du lige dø Nej han kan Åh oh, han, han løfter armene Han løfter armene Væk fra ham Nej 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 Okay han har sådan nogle små uh, irriterende tingester der flyver efter mig Nej det skal du ikke gøre det der Uff Ja så er det ned med dig Nej, nej, det må ikke, det må ikke ske. Okay, han skader mig ikke rigtig. Sk siger jeg nu, og så lige med så dør jeg. Jep, præcis. Okay, kan I, godt? Nej, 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 Øh, uh, væk. Væk, det er ordet. Væk er ordet. Nej, what? Det er jo virkelig sindssygt, det der, han laver. Øh, uh, nej, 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 nej. oh, my god, man god, bare gå til Gå væk, gå væk. Jeg har nakket jeres leder. Jeg har nakket jeres leder. Fik jeg den? Ja, den er der. Okay, light crystal. Øh, uh, okay. Okay, okay. Åh oh, nej, ikke. Hvad så smut? Hvad så smut? Hvad? Nej, det er faktisk ikke sjovt. Det er faktisk overhovedet ikke sjovt. Okay, hvordan kommer vi tilbage? Åh, oh, det er lige der. <laughs> det er lige der. Ah, okay. Øh, uh, yes. Tryk. Jeg har ikke alle crystals. Hvad mener du? Nej. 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 Prøv. Ja, væk. Ja, det var det, jeg mente. Det var det, det, var det jeg tænkte, va? Væk. Nej, nej. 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 What? Okay, det er det ikke godt. De er inde i væggen. De, er inde i, giver de virkelig tærne. Kan du ikke bare dø? Kan du ikke bare dø? What? Øh uh, yes ned med dig Er der andre? Er der flere der skal have? Ja det er der åbenbart Det er åbenbart Det er, ja præcis kun Ja, yeah, nej Der er så godt nok mange af dem her Det er så altså virkelig etærende. Så kom Der er tre Nu er der så kun to Ja Ja det, oh, se kan du se Så kommer der lige dødspartikler hva? <laughs> okay det er måske ret ondt uh, men hvordan Hvordan placerer vi ned i en chamber? Reshape World uh, Shop Er det herinde? Er det der de skal placeres måske? Her Nej Okay lad os lige købe uh, 10 arrows egentlig For nu har vi på sådan power 2 der 30 arrows Scroll of return Potion uh, Potion of healing uh, Vi kører sådan en hel Sådan der 50 styks Og så køber vi også lige en For resten Sådan der Nu har vi 53 styks Øh uh, kan jeg placere den her Her Hvor er det henne jeg skal placere den er det et sted på mappet? Eller det, er det måske her? Hvor skal jeg placere dem henne? Er det, et, er det på mappet? Øhm okay, hvad står der? Place in crystal chamber. Er der en af dem her, der er et crystal chamber? Altså det eneste jeg kunne tænke mig til var et crystal chamber. Det var det her. Og det er fordi, prøv at se, der er de der forskellige. For eksempel light crystal. Light, er det så her? hvordan placerer man en crystal? Og så er der water crystal. Den passer måske meget godt herovre, ikke? Men hvordan? Ja, det er lidt mærkeligt. Jeg forstår det ikke. Hmm. Jeg tror jeg lige, jeg skal, jeg skal nok lige uh, google. Ja, okay. Så er det der, der lige er blevet googlet lidt. Og uh, så har jeg simpelthen fundet ud af, at uh, åbenbart så kan du stå på dem her. Og så kan du blive teleporteret herop. Og det hedder åbenbart Crystal Room. Så hvad er dem her? De skal være herinde. Øh, så er det bare lige, hvad for en, altså de rigtige der skal være her, okay Men hvordan? Hvordan placerer jeg dem? Øhm, Og man skal placere dem på den der, okay man skal, man skal ikke trykke her, når man skal trykke der Yes Okay, hvad så? Hvad sker der så? Er vi klar? Åh, oh, de... der er fans partikler og alt muligt Hvad så? Åh, oh, jeg har klaret det hele Skal jeg? F skal jeg ikke have et eller andet? For? Åh oh, nej, jeg skal trykke på den der, selvfølgelig Okay, fancy animationer og alt muligt. Og så... Så, så er der lige et billede af skyerne. Yep, det er skyerne skinner. Eller... What? Hvad er det her? Tetris? Vi er kommet til Tetris. What? Nej, nej, nej. Alle bosserne er her. Alle bosserne er her. Alle sammen. Nej. Og, okay, dig. Dig tror jeg, jeg tager først, fordi du... Åh, oh, vent. Der er, det der, uh, der, der er det her svært med Ben of Afflepods 5. Jeg tror, det er rigtig godt mod ham. Jeg tror faktisk, det er rigtig godt mod ham. Og så giver det også knockback og alt muligt. Ned. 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 Kom nu. Hvor er han Okay, what? Okay, alle bosserne samlet. Jeg havde den her boss. Jeg havde den her boss. Jeg havde den her boss. Løb. Uff, uf. uh, hvad så hvis jeg dør? Hvad så hvis jeg dør? Ved du hvad? Det tænker jeg slet ikke på, fordi jeg dør ikke. Haha, <laughs> gør dem. Øh, ja. Ja. Yes, uh, der skal vi så ikke være fanget. Nej, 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 nej. What, der er mange. der er så mange. Det er ikke Det er ikke Øh, uh, bab det kunne være, at jeg skulle dræbe ham her som nummer to. Fordi han spawner alle de der mærkelige nogen. Som ikke er rare. Åh, oh, gå til siden. Yes. Jeg tror ikke, jeg har lyst til at dræbe alle dem, der lige nu. Åh, oh, allerede. Oh, to dem online. Ja, tak. Øh uh, okay. Okay, jeg gider faktisk ikke at dræbe alle dem, der de, Jeg tror, de dør over tid. Jeg kan se, se for eksempel den der. Den dør over tid nu. Det tror jeg, de alle sammen gør. Fordi at deres enten er det, fordi deres leder er væk. Oh, jeg har ikke så meget liv, fandt jeg lige ud af. Det fandt jeg lige ud af. Jeg, jeg kiggede lige på Google, og den sagde, at jeg ikke havde så meget. Nej, Uh, men jeg, tror, det, jeg tror, de dør sådan stille og roligt. Så, uh, så det håber jeg i hvert fald, de gør uh, bam. Kan vi lige... Uh, bam. Den har så... Uh, den har så... Thorns. Ja. Yeah. Hva? Uh. Okay, det er sådan lidt andet, at jeg skal gå med. If you quit, continue. Nå, jeg kan bare continue. Ah, men altså, jeg synes, det er det er lidt På en måde synes jeg lidt... Altså, jeg ved godt, man skulle nok ikke starte forfra. Det ville også være lidt ondt, men altså... Et eller andet. Okay, det var kun tre bosser. Er der ikke fire? Hvad tror jeg her? This was. Og oh, jeg er i gang med at dø af dem der. The Infinite Dungeon. Okay, det er det, der hedder. Infinite Dungeon. Lavet af Skyball og Ish Binge. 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 Yeah. Ja. Thanks Thank so much for playing. Okay, jamen det var da, det var da et rigtig godt map, synes jeg faktisk. Faktisk et virkelig godt map, specielt når der var shaders på. Jeg synes faktisk, det gjorde det meget sådan mere... Intens, når der var shaders på Øh, ja Velkommen Welcome. tak, tak, tror jeg uh, okay, jeg kan Enable speedrun mode Kan jeg speedrun Start game der har, Det har vi lidt spillet en gang, vil jeg sige Vi har lige spillet spillet, så der tænker jeg ja um, yeah. Ja, yeah, det var så det der faktisk skete Helt til at starte med jeg, Det, det skippede jeg bare lige, I kan lige se det Øh, så det, det der gør det var, at jeg hoppede herned, og prøv at se, så kom det her. Crystals of Power. Nå, det er de fire bosser. Ej, og så har jeg slet ikke set. Og så er det der. Jeg, ved ikke, hvad der står. Og så er Hero, det er mig. Og så, jeg kan ikke læse, hvad der står. Det hakker her meget. Og så get the, et eller andet good luck, tror jeg. Og så ind i døren. Og så spawner vi i det her verden, ikke? Det ser rimelig sejt ud. Og så kommer vi herhen. Og så To oh, yes, og så var det simpelthen bare der, at vi skulle derop, og øh, ja, og så startede med agtigt Det var sådan det, der var. Jamen i hvert fald, så vil jeg simpelthen bare sige tusind tak, fordi I så med under video. Hvis I kunne lide den, må I da mange smidt like og subscribe. Og så er der simpelthen ikke noget at sige, inden vi ses i næste video. Hej!